Altså, det hele var jo bare startet med, at vi skulle have lov til at bruge spritduplikatoren. Og pludselig skulle vi læse bekendtgørelsesudkast, lovmateriale, forskningsrapporter, alt muligt skulle vi tage stilling til at have synspunkter på. Vi knoklede jo, vi rejste land og rige rundt og holdt møder og udtalte os på mere eller mindre spinkelt grundlag med, hvad vi syntes. Og på den måde repræsenterede vi jo selvfølgelig ikke en masse elever. De anede slet ikke, hvad der blev snakket om. Vi gjorde det knap nok, men vi abonnerede på Krogs lovsamling. Der var sådan et forlag, der havde specialiseret sig at udgive tonsvis af trykt papir med alt muligt ravelse på, ikke? Som overhovedet ikke var relevante for os, men det troede vi, det var vigtigt, vi havde det til at slå op i. Jeg ved ikke, hvor mange tusind kroner vi brugt på at smide det skidt ud igen, fordi det havde vi da ikke kapacitet eller forstand eller mental overskud til at sætte os ind i. Men alt sådan noget blev vi rodet ind i. Så det var jo en læreproces uden lige, for selvfølgelig lærte vi hver især en masse ting. Vi blev vel også afsporet på mange måder, fordi at jamen altså den der ungdom, den forsvandt jo bare forbi, fordi vi sad i møde, eller var på rejse. Har været ude at spise på nogle af de fineste og dyreste restauranter i København i anledning af et eller andet møde eller seminar, ikke? Som andre mennesker slet ikke ville komme på, og der er slet ikke i min alder. Men altså, det var jo ikke fordi man blev lykkeligere af det, men det var ligesom bare en del af det miljø, den kultur, man nu havde fået rodet sig ud i, så der var ikke lang tid til at tænke over det. Kærester og venner og sådan noget ude til siden, fordi jeg skal til møde. Selv min judoklub opgav jeg jo, ikke? Og det var fordi, at det havde jeg jo ikke tid til. Og så pludselig, og det var jo også underligt, så skulle der være en generalforsamling igen, hvor der skulle vælges en ny formand. Pludselig var jeg i en alder af godt 18 år. Oplevede jeg at være for gammel. Det var en meget bizarre oplevelse. Jeg stod der på talerstolen for sidste gang, og undervejs i dagene havde hørt, men han er for gammel, vi skal have en ny formand. Mærkelig fornemmelse. At tage hjem fra den generalforsamling. Kassere, for gammel, borte, ud. Og ikke beskæftiget mig med det siden.